Der var engang en frø, der hoppede ud i skoven. Den frø var meget grim, og den ledte efter fluer. Men i skoven var der ingen fluer, for derfor gik den ud i marken. Her landede den i en kokasse. Frøen blev helt brun. Og det var jo rigtig godt for den, for der var der jo masser af fluer. Nu var der masser af mad til frøen. Så ville den så gerne op, så hørte den lige pludselig en lyd, der sagde som den. Quack, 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 quack. Der var en pigefrø, der hed Quackoline. De to kunne godt lide rigtig meget hinanden. Så derfor blev de gift. Så er historien slut.